Tænk dig om. Vend tilbage til Allah. Din død er nær, selvom du er ung. Lad dig ikke narre. Tænk på dine bekendte, der nu ligger i deres grave, enten i fred, lys og harmoni, eller skræmte i frygt og i mørke, ventende på dommedagen. De har haft deres mange dage til at angre, fortryde og gå Allahs vej. Men sandelig, de blev fristet af shaitan. Deres ønske er nu at vende tilbage til livet og gøre det godt igen. Men nej, de havde kun én chance, og den har de spildt. Den samme chance til at lave salat og sige astaghfirullah, til at forlade alt haram og fylde vores liv med nur og iman i stedet. Det er den ene vej til fred, lykke, glæde, både i dette liv og i det hinsides, inshallah, som Allah har forberedt for dig og mig. MashaAllah. Frygt, elsker Allah og vend tilbage til ham. Han elsker dig og tilgiver alt, så udnyt chancen. Der er ingen tid at spilde. Allah vejleder os til rette spor, som er islam, og belønner os med lykke og glæde. Ya Rahman, Amin.